På denne video vil vi gerne vise jer, hvordan man laver sine kronblade på de her små fine blomster på daisysvitteren. Det er altså de hvide blade rundt om knoppen, blomsterknoppen. Vi bruger dobbelt garn, tråd og en nål, og lad garnet være dobbelt. Og det er vigtigt, at når man starter første gang, så skal man lade cirka en 10-12 cm være på bagsiden af arbejdet, så man har mulighed for at hæfte ende, når man er færdig med at lave blomsten. Så tager man en af de små blomsterknopper, som jo allerede er strikket med i svitteren, og stikker sin nål op i yderkanten af blomsterknoppen. Trækker garnet igennem, så man stadig har nok til at hæfte ende med på bagsiden. Og nu stikker man så nålen ned igen samme sted, som garnet kommer op. Og stikker nålen op cirka en halv til en hel centimeter ude fra blomsterknoppen. Trækker i garnet, så det danner en løkke. Og så stikker man sin nål nedefra op igennem løkken. Og trækker til. Og så for ligesom at låse løkken fast, så stikker man nålen ned lige bagved løkken. Og op igen, der hvor det næste blad skal være. Og så gentager man. Stikker ned, hvor garnet kommer op. Går cirka en halv til en hel centimeter ud fra blomsterknoppen. Trækker, så man har en løkke tilbage. Man skal være opmærksom på, at begge trådene i den dobbelte tråd er lige lange. Det kan godt rykke sig lidt, mens man syr, så der må man lige justere, så man får en pæn løkke. Og trækker til. Og fæstner igen løkken ved at stikke ned lige bag ved toppen af løkken og op ved blomsterknoppen, der hvor man vil have det næste kronblad. Og sådan fortsætter man hele vejen rundt. Vi har valgt at lave 5 kronblade omkring blomsterknoppen på daisysvitteren, men man kan selvfølgelig lave lige så mange kronblade, man har lyst til. Og når man stikker ned efter det sidste kronblad på bagsiden af arbejdet, så hæfter man enden. Og sådan fortsætter man rundt.